Han er deroppe nu. Hvis du flygter, skider jeg. Han er deroppe. Er den modstyrke? Jeg tager han op. 3 sekunder. Han er deroppe nu. Han er deroppe. Skynder, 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 skynder. Men jeg tjekker om lige. Jeg er inde i bilen. Kom hurtigt. Afsted. Nu. Jeg tager hjælp med så. Hallo. Hvad er det ikke? Er det ikke gang med noget? Det er fucking bagagerum. Der er sgu da ikke noget bagagerum på den her bil, din fucking inkompetente idiot. Jeg kan ikke komme ind i bilen. Jeg har ikke noget, slap af med sig. Jeg kan ikke komme ind i bilen. En af jer tjekker ham. Før tjek mig, det er fedt, jeg står, jeg har ikke noget. Han er helt ny, det er lige meget. Ja, ret ind i bilen. Jeg gider, at jeg kan have sådan en 11-årig til at holde øje med mig. Hold din fucking kæft, eller hvad? Ja, din fucking sort idiot, mand. Jeg skal ikke, du kan ikke skyde mig nu, mand. Skal du ikke bruge mig til en fucking kid politisag eller andet, what? Kan du ikke skyde mig nu? Giv mig en god grund til, at jeg kommer ud af fucking bilen nu. Fordi at det er 4P, og du skal blive, du er under kødning, så det kan du ikke. Hvad siger du? Jeg tror faktisk, jeg er ude af bilen nu. Nej, det er ikke. Hvad vil du gøre? Skyde mig, det er uanset hvad, jo. Jeg kommer til at dø, uanset hvad der sker nu. Nej, du gør ej. Det er du ikke sikker på endnu. Og vi kommer ikke til at portere dig med skud overhovedet. Hvad er det, ja? Hvad der sker? Altså, hallo, kan du høre mig, din fucking kompetente idiot? Gør du en fucking slag ordentligt, man? Jeg gider du være med at tro med mig? Tror jeg er en person, mand. Og så tror jeg snakker med en til dig, det er fedt, det er stort, mand, din grønhårede idiot. Nej, du er... Åh, vent. Jeg kommer til at klippe dine fingre ind med en fucking rusten saks. Okay, så du tror, du gør det bedre end rusten eller en ny saks, din fucking idiot, men måske er det kun hårde for andre, der gør dig fucking dum. Det er bare generelt bare, der er fucking dum i hovedet. Hallo, du får lige tape på munden. Hvad for en tape? Du får lige tape på kæften, kan du forstå det? Jeg ser ikke noget tape. Ej, vi har lidt lomme her. Der er der skaffer på din mund nu. Nej, det er fair nok. Altså, lad han ikke. Fair nok. Åh, for helvede. Me bider tapen over. Jeg ved godt, at du skal bruge nogle ordentlige gaffatape, så det skal stå ordentligt, mand. Din fucking inkompetent idiot, mand. Om jeg er dum, er det meget dig, der er sort, der har fucking skyder, mand. Og hvor fanden gør man gud, når man har kørt i cirka nu? Hår kæft, i mongol, mand. Jeg har lige puttet... Okay, nu putter jeg en sok i munden på dig, jeg gør. Og det kommer til at gøre nogle forskel, hvad? Og drenge, vi snakker lige over radioen. Altså, hvad har du regnet med? Og så hold din kæft, jeg har lige puttet en sok i munden på. Det er da bare muligt. Jeg er sgu da ligeglad. Lad fucking lade kidnappe mig ordentligt, mand, i en fucking inkompetent idiot. Hallo, du får et skud gennem panden lige om lidt, hvis det kommer. Og hvad så, lige ved at hoppe ud af bygningen lige om lidt, og det var uanset hvad, så jeg er sgu ikke bange på dig, knægt. Din stemme, den skænger mig mere i øjnene, end den fucking tror mig. Måske burde du have valgt at have den anden gut, der havde en lidt dybere stemme end dig. Hvor gammel er du? 11? 12? Hvorfor tager du ikke den der bandana af, så jeg faktisk kan se dig i ansigtet? Nej, du skal bare... Hvordan har din fucking røv, eller kom over og skyde dem lige i hovedet? Så jeg tror, jeg er bange for jer. I er så farlige, og er helt vildt ked af at køre ordentligt. Hvor nu kæft for helvede, du bliver skudt. Hvordan fuck er det, du skal snakke sådan der? Så skyd mig da! Så skyd mig da! Jeg kommer da skyd mig uden til hvad? Sæt den i den bil igen. Det kan jeg desværre ikke. Hvad kan du ikke? Hallo? Det jeg skal lige gå med forsædet først, så. Men så har jeg jo også brugt at høre, hvad jeg siger, din fucking idiot. Lad os snakke over det. Hold din fucking kæft. Ellers hvad? Din pistol tror mig ikke, mester. Det gør den da. Din pistol tror mig ikke her. Det er dumt at skyde på bilen. Jeg håber skuddet vil ryge lige igennem og så ramme dig. Så skulle du nok skyde lidt længere bagud. Men det er din hjerne måske så god at tænke sig. Kæft, så nu er der ingen af jer, der holder jeg mig hernede. Det var da en god idé. Jeg lige tror, jeg så på at hoppe ud af bilen, før det kom til at bruge mig. Og tager en anden bil. Drenge, vi kommer ned på hospitalet lige nu, og så finder vi ud af, hvad vi gør med ham her. Hvis jeg er galt, så bryder bilen. Eller stand sig op. Stand sig op, køber bilen med det samme.
inkompetente idioter, men den værste gidseltagning, jeg nogensinde har set og været med til. Og jeg har været med til en del nu. Min søde ven, du er lige kommet til byen. Hvad ved du lige om det, var? Ja, hvis der er nogen, der er sød her, ikke, så er det kraftigt med dig. Bilen går kraftedme ud nu. Det var det, du har skudt på den, din idiot. Åh, kæft, hvor er du dum, mand. Det var da helt fucking utroligt. Åh, kæft, hvor er du dygtig. Hallo, du bliver skudt snart, du gør. Fedt. Hvad hedder du gør egentlig, så min fucking lidelse fra mig? Hvor lagt ud af den fucking bil? Jeg magter simpelthen ikke køre på dig, mand. Hvis du ikke lukker røven nu, så fucking skyder lige panden. Kan du fatte det? Ja, der er ham der, han har Severs ansigt. Gå ind til den der mur derovre nu. Ja, det vil jeg sige. Hvad siger du? Gå derovre nu. Gå derovre. Det er fucking mod. Det er den dør. Man må skyde ham. Hallo, ja, kæft. Ja, gå til mod, så er det så pissig meget, at du får skudt. Hallo, please lad mig skyde ham. Prøv lige vent om. Du får lige skud i knæet, fordi du ikke skal løbe nogen steder. Kan du fatte det? Og det er det imellem øjnene. Jeg viser på dig igen. Det er sgu fucking what der. Åh, kæft, hvor er det seriøst, mand. Ham der gutten der var sådan, please, du må skyde ham, mand. Please, mand. Jeg kan fucking ikke klare det, mand. Jeg kan ikke klare ham med gutten her. Han har en dybeste med mig. Jeg er en fucking idiot, mand.